Tak. Men jeg vil kort bare sige, at jeg håber, I alle sammen får en god dag. Og jeg er ret overbevist om, at alle de hjælpere, der er her, de vil forklare, hvad der kommer til at foregå. Fordi det her, det er den her bold, det er en street handbold, og den er blød, der skal ikke luft i. Og den har den der fremragende egenskab, at den kan ikke gå i stykker. Den kan ikke rigtig ødelægge vinduer. Hvis man får den i hovedet, så gør det ikke rigtig ondt. Og hvis man griber den dårligt, så finger den går ikke i. Det gør heller ikke ondt. Men alle kan holde om. Det er ligesom en snibbold. Og så har vi nogle aktiviteter, der gør, at det her er noget rigtig sjovt. Og det er jeg sikker på, at Ole Aarhus kan fortælle. Men bundvægge, ja. Men grundlæggende så handler det om leg. Vi spiller leg med en bold. Og så er det rigtig sjovt at grine, og så er jeg sikker på at få en rigtig god dag. Så tak fordi I kom, og lad os komme i gang.